Vores mål det er at blive klogere på, hvad kan man med droner, og hvad kan droner bruges til i forhold til de opgaver, vi har i artilleriet. ISR-dronen er jo en lille dame, som vejer 4,5 kilo. Så er hun udstykket med en TRIP-5 targeting computer og har Nighthawk 2-360. Firmaerne kommer og siger, jamen, hvad vil I gerne have? Brugerne og FMI vil sige, jamen, vis os, hvad I kan, så skal vi nok finde ud af, hvordan vi bruger det. Kommunikation imellem industrien, som rigtig gerne vil komme, og enhederne, som også rigtig gerne vil høre, hvad industrien kan bidrage med. Så ligger ved at lave noget til 400-500 meter, og så lægger man og kigger ud. Vi bliver bedt om at kigge på, hvad ser vi af potentiale i anvendelse af droner, og så byde ind på nogle aktiviteter, hvor vi kunne få lov til at invitere de her firmaer til at komme ud og vise, hvad de kan, og så have en dialog med dem. Er der hindringer? Er der nogen, der har væltet træer, eller gravet store huller, eller sprunget huller i jorden? Eller er der miner? Men det er den rute, jeg gerne vil have feedback på. Ja. Der er en eller anden kontrolpost lige der. Der er bare nogle ting, som man ser, når man ser tingene i virkeligheden, som måske ikke nødvendigvis bliver overleveret i en almindelig samtale i kultur. Og i forhold til slutbrugerne, så er det jo også noget nemmere at få dialogen med dem, når vi står ansigt til ansigt med dem, og hører også deres spørgsmål til, hvad kan teknologien.